10 sekunder. 3, 2. Du må gerne til at få noget. Det vi har gang i her, det er, at Anton han søger at afdække, hvor god Runes evne til at genpositionere sit led er, og til at fornemme, hvordan det er positioneret. Og det gør han ved, at han giver ham en, fører hans fod ud i en given vinkel, og så holder den der i 15 sekunder, og derefter beder han Rune om selv at genfinde den vinkel, som Anton har givet ham. Og det er noget, vi gør for at afdække, hvor god man er til at fornemme, hvor foden er placeret i rummet, og hvordan ens muskulatur reagerer på de forskellige vinkler, som vi udsætter dem for. Og slap. Godt. 2. 1. Grundideen er, at vi vil undersøge, hvorledes træthed, som induceret i en fodboldkamp, den påvirker den her ledsans. Og ideen i det er, at der skulle være en sammenhæng mellem, hvor god din ledsans er, og hvor hyppige skader i ankelregionen, du vil opleve. Så det er ideen, altså man kan oversætte til, at jo, vi vil undersøge, hvordan træthed det, spiller ind på den her frekvens, skadesfrekvens i ankelledet. I spiller jo selv fodbold flere af jer. Har I nogen idé om det på forhånd? Ja, jeg har selv været meget pladet af ankelskader, og det er min klare holdning, at der er bestemt en sammenhæng mellem træthed og hvordan du fornemmer dit fodled, og hvor stor din chance er for skade. Synes, det er typisk, at man oplever det sidste i kampen, så det er klart det, der var inspirationen. Yes, det skal bare gøre. Det går bare i gang. Så fortæller jeg, hvad der skal ske. Og lunder tilbage. Det er vigtigt, fordi det er kendt, at der er mere eller flere skader, som sker i de senere perioder af så et match. Og derfor tænker vi, at udmattelse har en stor effekt på den skadeeffekt. Vi vil gerne forstå, hvilke fysiologiske effekter er de vigtigste i denne sammenhæng for at give råd til trænere og atleter også, hvordan de skal bedst trænere for at forhindre, at de bliver skadet. Side jog. Up jog. Det er naturligvis også ideen, at vi vil, at vi bruger de her projekter for at udvælge metoder til større projekter.